been for a long time, I've had, eller ja, når jeg siger det på dansk, ja, selvfølgelig, jeg har i lang tid haft problemer med mit bækken, og her på det sidste har det været rigtig slemt. Og, og så er jeg faktisk i virkeligheden på kvindekonference lige nu, men så følte jeg bare i min ånd, at vi skulle tage herhen og blive bedt for, min søn og jeg. Og, og så var det egentlig mest min søn, jeg var her for, men så tænkte jeg, jeg kan også lige få bedt for mit bækken, fordi det gør faktisk ret ondt. Og så, så først så kunne jeg ikke lige se noget, da jeg sad med sorte sokker på, og så skulle jeg tage mine sko på, og så kunne jeg godt se, der var en, altså fra min vinkel var der ikke så meget, eller jeg kunne godt se, der var forskel, men da du så tog et billede, var der faktisk ret stor forskel. Og, og så, jamen jeg kan ikke engang huske, jeg beder, du beder, jeg beder et eller andet, men mens jeg beder, så trækker den simpelthen, altså det er som om, der er et eller andet, der kommer her ved min hofte, og sådan bare siger swoop, og så skubber mit ben ud, og i det den gør det, så er det min støvle, siger, den krasser mod den anden støvle, så det var det, vi sådan grinede lidt af, fordi det lød helt vildt. Jeg gjorde det ikke. Det kan jeg bare sige med sikkerhed. Og jeg kan bare mærke sådan en lethed. Altså jeg havde virkelig faktisk mange smerter, og havde også lidt svært ved at sidde ned dernede bagved, så jeg kan bare mærke sådan en lethed nu. Så tak Jesus.